hørte lyttere, vælgere i by og på landevej. Når jeg for mit vedkommende og på mit partis vegne har taget det parti, jeg har, i aften på årets sidste dag, at give denne store ansamling, der er samlet her, en politisk orientering, så er det for dem, man nu er der ude i foreningerne, såvel i vælgerforeningerne eller i andre foreninger, kan blive stødt på det spørgsmål. Har I en politik? Har I overhovedet en politik? Jeg skal straks så stærkt og tvetydigt, som jeg formår, besvare spørgsmålet aldeles klart. Ja, vi har. Og jeg for mit vedkommende vil også gerne for mit eget vedkommende tilføje, at jeg anser det for højest særpræget, at vi har det. Kernen er jo lagt i nøddeskal. Den, at vi i den sidste menneskealder på næsten alle områder har gennemgået en gribende udvikling, og i dag er nået dertil, med digterens ord, at mange har formeret, og endnu flere for lidt. Og det er jo netop det, der hele folkepostyret spærende idé og demokratiske kongstanke, at der skal øves ret og skæles til alle sider. Og at hver især skal nyde i forhold til sin politiske indflydelse. Folkepostyret har, og det må selv vi, der lukker øjnene for kendsgerningerne, se i øjnene sine mægtige fjender. Det østløs med borgernes penge, råber man fra vest. Hvorfor sparer staten ikke, spørger man fra øst. Umærkeligt, svarer vi på vores side. Hvad er det, man vil spare på? Må vi få et bud? Hvilke goder er det, man vil fratage den danske befolkning? Vil man måske ikke have lagt den ind på hospitalet? Den trænger dog til det. Vil man nægte den voksne og ansvarsbevidste vælgerbefolkning adgang til vuggestuerne? Fy for satan. Jeg tror, at man overvurderer den danske vælgers intelligens med denne billige og uansvarlige alimentation. Amerikas store, berømte amerikanske statsmand, amerikaneren Abraham Cadillac, udtalte en gang, jeg kan tage alle vælgerne ved næsen på én gang. Men jeg kan ikke blive ved med det. Jeg tror, at han her sagde noget eksistentialistisk, som også har brug til os i dag. Jeg på min side og for mit partis vedkommende vil gerne mere stærkt påtale de veksler, man fra anden side trækker på befolkningens tålmodighed. Jeg har ikke noget imod billig og savlig kritik, og jeg agter høj ære den fri ugepresse. I et velordnet samfund er den et nødvendigt onde, som vi ikke kan være her for. Men jeg advarer så alvorligt og anstrengende, som jeg formår,
må at undergrave de danske politikere. Jeg skal påstå, og en hver tanke ligger i det hele taget mit parti fjern. Om at vi har skabt os et fuldført mønstersamfund, et tusindårsrige. Vi må ærligt anerkende, at bunden ikke er nået endnu. Men det gør ikke noget. Vi skal nok nå den. Men det vigtigste er, at demokratiet har en tanke. Og den mærkes mere og mere, som ordene går. Var der ikke noget bare i min tid? Når jeg tænker på, da jeg vogtede for. Og derfor bestemte man til at gå ind i politik. Ja, så kommer vi ikke udenom, at der er løbet mange børn i vand siden da. Jeg tror, at jeg i alt kan fremhæve mig selv, for mit vedkommende, som ordkløver for mit parti. Når jeg med ønsket om et langt og ulyksaligt nytår, hilser hver eneste her til stede og ud i de tusind danske hjem, med vort partis gamle måtte, frækhed, uden ansvar.